Jeg har en virkelig, virkelig god dag i dag. Så det er fedt. Der er egentlig også hele sidste uge, jeg har haft vanvittig god energi. Så vi fortsætter stimen. Det er konge. Hej Markus. Godmorgen. Skal du spændende i dag? I dag, der... Jamen, i dag bliver kick-ass. Det gør det virkelig. Om der sker noget spændende, jamen, altså, jeg får rigtig mange spændende mennesker på besøg her i huset. Blandt andet Søren fra Go Sail. Det var det der arrangement, vi var til i sidste episode. Vi skal lige snakke lidt om, hvordan vi kommer ud og sejle igen, fordi det var sjovt. Og ellers så får jeg en af vores rigtig gode kunder på besøg, en der hedder Mads. Hvor vi lige skal kigge på, hvordan vi kan tage det setup, jeg har lavet nu, der virker rigtig godt. Og lige skalere det. Lige dobbelt op. Og det bliver rigtig spændende. Og derudover så har jeg bare en masse, jeg skal ordne. Jeg har tre hen over weekenden, der har givet udtryk for, at de gerne lige vil have et tilbud fra os. Så det må jeg hellere få lavet. Og det er fedt. Det er fedt at møde ind på en mandag og vide, at der bare er noget at rykke i. Ja, Kasper, kom. Godmorgen, Kasper. Godmorgen. Hvad er der nede? Hit me. Jeg har fået hold i ryggen. På grund af fodbold? Nej, jeg ved ikke. Det kom i går. Måske fordi jeg var inde til fodbold. Jeg ved ikke hvorfor. Så jeg bare sovet sindssygt i ringen. Hvad jeg skulle vende mig, så var sådan smerte. Så min søde kæreste, hun er jo lige sygeplejerske, så hun talte mig, at jeg bare sørge for at røre mig lidt. Stor. Gå lidt rundt hele tiden. I dag kommer der faktisk, så sker nogle spændende ting. Dorte er startet tilbage fra barsel, og derudover så skal jeg faktisk gerne lave en handlingsplan ud fra, at mig og Markus, vi lavede en personlighedstest i sidste uge, hvor vi fik set, hvad egentlig vi skal gøre anderledes, hvordan kan vi sætte os selv i nogle andre positioner, så vi måske får mere ud af de personer, vi er. Og det skal vi til at arbejde på nu, hvor vi får lavet nogle små omstruktureringer i virksomheden, og det kommer vi også til at fortælle alle de ansatte her i eftermiddag. Så det glæder jeg mig helt meget til. Det bliver en god dag i dag, kan jeg mærke. Godt, jamen så status lige nu. Ja. Evaluering fra sidste uge. Hvor... Ja. Sidste uge. Hvad er der sket siden sidste uge? Der er sket meget, synes jeg. Ja, sidste uge. Kæft, hvor havde vi tomme lige måneden sidste uge. Ja, det var kick-ass. Så sker der nogle spændende ting i dag, Mads. Ja. Jeg skal gå ind og filme jer. Det er da alt spændende. Ja. Jo. Så, Kasper. Prøv at se her. 46 subscribers. 46 mennesker. Altså, det var sådan, det er kun 46 mennesker, der følger verdensbedste playlist for iværksættere. Der må være flere iværksættere i Danmark. Er du ikke iværksætter og sidder nogle gange og tænker sådan, i dag bliver bare en lang aften, vi skal sidde og arbejde og så videre. Prøv lige at smide den her playlist på en gang imellem. Altså jeg gør det nu. Så næste gang jeg sådan, så jeg stopper, så tænker jeg, så bliver det klokken 4. Så er det allerede ved at være eftermiddag. Sådan går det bare. Det er f***ing god musik. Er der frokost? Hvad gør man af frokost? Lækker. Så nu er de ved at invitere alle til et møde i eftermiddag. Der er en fælles besked, vi skal give. Og ellers så skal jeg være med til to-do-liste. Der er sindssygt mange ting, jeg er bagved på lige nu. Så jeg sidder bare og kører hjem. Og så er de kommet ned og sidde. Lige min ryg, den er... Der er ved at være klar igen. Men vi har besøg af nogle gode herrer fra GoSale. Jeg var til et arrangement i onsdags. Og jeg siger ikke, jeg vandt over Markus, men... Det er jo en guldmedalje. Jeg vandt også ret stort over Markus. Jeg tror ikke, at Markus fik nogen... fik Markus en medalje. Har Markus en medalje derude? Jeg tror ikke. Jeg tror, han fik bronze eller sådan noget. Guldmedaljen. Så skal vi op og hænge et andet sted. Jeg ved ikke, hvor er det nu. Vandt du godt sted mere fra Markus? Jo, så Markus har skyldt mig faktisk en middag. Jeg tror, vi skal ud og spise i dag. Sådan. Så må vi smide, hvor vi skal ind og have en lækker bøf eller andet.
Men han skylder mig mange middag efterhånden. De kommer som venner. Kører du, Kasper? Ja, det synes jeg. Bare ikke lige med ryggen. Men nu skal vi måske byde Trine velkommen på holdet. Hun kommer nok også hedder en krydsedulle nu. Og så er hun ansat fra august. Sådan. Så det vi glæder os til. Er hun venture-fan? Hun ser venture. Hun ser venture. Sådan. Hun har faktisk også sådan, hun har ansøgt her på grund af venture. Hun nævnte venture i sin ansøgning. Så det er super cool. Fedest. Altså, jeg ved man allerede, hun ser nogle gode ting på Facebook og sådan noget. Så det er jo kæmpe plus. Humøret, det er helt fantastisk højt. Det kører bare. Jeg har en virkelig, virkelig god dag i dag. Så det er fedt. Der er egentlig også hele sidste uge, jeg har haft vanvittig god energi. Så vi fortsætter stimen. Det er konge. Er det på grund af den nye dresscode? Nej, det er ikke på grund af den nye dresscode. Men det er faktisk lidt sjovt, fordi efter jeg er begyndt at klæde mig sådan mere professionelt, så føler jeg også, at jeg opfører mig lidt mere professionelt. Så jeg ved ikke lige helt, hvad det er for en effekt, men det er som om, ja, det påvirker en på en eller anden måde. Så ja, det er sgu fedt. Fuld gas. Nu skal jeg lige forberede mig til en fællesbesked, sådan at holde nu her om 8 minutter. Så jeg forbereder mig så meget lige på de 8 minutter, at det ligner, at jeg har været sindssygt velforberedt. Så når du ser det her, så vil Mads ligesom spole, og så kommer vi hen til, hvor jeg står virkelig velformuleret og kommer med en sindssygt god fællesbesked. Ikke Mads? Jo, tak. Vi kommer til at skifte navn til Ascenso, og det skal vi bare sidde lige i skabet. Altså når vi ved, at når vi gør det, så det hele det passer sammen og så videre. Derfor er det også vigtigt, at det sidder lige i skabet, det her med at skifte til Ascenso, især internt. Og som nogen af jer ved, så fordi vi synes, det er ret vigtigt, så til en start har Markus og jeg taget nogle af de personlighedstest. Nogle af jer kommer nok også til det senere hen, for ligesom at finde ud af, hvad der er som profil og så videre. Men det første er, fordi vi jo tænker os, at sådan på Markus' og min rolle, er det især vigtigt, at vi bliver brugt til det, som vi er dygtigst til. Og altså nogle af jer ved, der dem, der har været her længere tid, I ved jo også, at vi har jo prøvet at rukke helt rundt en gang imellem og skifte ansvarsområdet og sådan lidt. Men det har været sindssygt svært at finde ud af, hvor man passede bedst til den. Så derfor, nu når vi bliver Ascenso, så vil vi gerne bare have de roller, vi sidder med, at det, som vi er bedst til. Derudover så vil jeg også lige benytte lejligheden for at sige tak, fordi I deltog i workshoppen med henhold til, hvad Ascenso skulle være og sådan noget. I ved, vi er ved at få udarbejdet personalehåndbog ud fra de forskellige kriterier og så videre. Så vi kan begynde at gå skridtet videre med det, og også begynde at implementere de ting. Jeg kan se, at flere er begyndt at dress up, og det er super positivt. Der kommer til at blive rykket lidt rundt over os. Det gør det i morgen, og det der kommer til at ske er, fordi som vi snakker om på vores sidste møde, så det med, at man kunne sørge for, at kunderne måske kommer ind og ikke behøver at gå ned igennem køkkenet, ned igennem produktionen og alle de ting her, så vi kommer til at gå lidt rundt. Så dernede ved jeres kontor kommer til at blive mødelokale i stedet for. Og så kommer det her op til at blive kontorfaciliteter i stedet for. Og så salgsafdelingen kommer så til at fylde ned af der, hvor jeg ved, Dennis har nogle planer om at lave lidt mere åbent og nogle forskellige ting. Så det er egentlig sådan, det kommer til at blive. Eller ved du hvad, jeg tror, Mads? Ja. Jeg tror, der er sådan en kurve på vloggen, ikke? Du ved, her har vi, hvor interessant vloggen er, ikke? Og her har vi, hvor godt det går i SEO-service, ikke? Og det er som om, at de sådan, du ved, hvis den ene stiger, så falder den anden, ikke? Og lige nu, der er vi inde i en rigtig god periode, så du ved, ej, hvor det går godt. Men hvor er det kedeligt at følge med i, ikke? For jeg står bare der og snakker telefon hele dagen. Det er det. Ja. Men altså, det kan man ikke gøre noget ved, det er en hverdag. Ja, heldigvis har vi været ude og sejle og køre hurtige biler de sidste par episoder. Det er rigtigt. Så nu er vi tilbage til en røvkedelig en. Så hvis du ser med her, så er du en rigtig fan. Tak for det. Jeg telefonen ringer, så vi snakkes ved.